Kender du det der med at have en helt vildt god idé? Du er helt op at køre, og din idé skal bringes ud i verden. Men hvordan? Crowdfunding findes allerede rundt om i verden. Men ikke i Danmark. Her er Skandinavien. Sverige har IKEA, Norge har olien. Men hvad kan vi egentlig i Danmark? I Danmark har vi de gode idéer. Viden. Vi er innovative. Vi skal dyrke vores talenter. Men hvorfor bliver det ikke til noget? Det gør det også nu. Her er Kim. Kim har en fantastisk idé. Han har lysten og drivkraften. Men hvad er det? Han har ingen penge til at udføre den. Ej, det er ikke godt. Her er Herfu Danmark. De vil gerne støtte Kims idé med 100 kroner. Det samme ved 1000 andre. Se Kim, nu har du penge til at få dit projekt skudt i gang. Wow! Se, nu bliver Kims idé til virkelighed. Et par uger senere hjemme hos Herfu Danmark. Det her er boomerang-effekten. Du giver lidt og får noget igen. Giv idéerne gødning. Tag et ansvar for Danmarks fremtid. Crowdfunding på dansk. Klik ind på boomerang.dk.